Den 8. august, der er der danseforestilling i Ørestad Bibliotek. Det er en forestilling, der hedder Skal vi danse? Det handler om to piger, der danser sammen. Men pludselig så kommer der en skumfidus hoppende ind på scenen. Og så sker der alt muligt. Det er klokken 10. Og det er som sagt den 8. august, og det er gratis. Så kom over og hent en billet her på biblioteket. Hej hej.